Velkommen til Københavnerliv, en ny kulturkanal, der vil guide københavnerne igennem byens mange kulturtilbud. Få inspiration til nye smagsoplevelser, kom med bag facaden til premieren på de seneste teaterforestillinger og forrest i køen, når nye butikker åbner. Lad dig inspirere af kunst, film og foredrag. Københavnerliv giver dig det hele. Hey, velkommen til. Kom ind og se. Kom indenfor. Kan få dig til at klappe igen. Kan vi måske bare lige starte med at prøve at beskrive, hvem er Off Bloom? Jamen, Off Bloom er Mads og jeg. Mads er producer og sangskriver, guitarist, trommeslager. Og jeg er sangerinde og sangskriver også. Og vi er et band og skriver og producerer også for andre artister, men har i det seneste år været meget ligesom fokuseret på vores eget artistprojekt, og det er Off Bloom. Ja. Hvem har, hvem har I skrevet for, udover det, I selv laver? Så vi har arbejdet meget i England, så vi har arbejdet for en del engelske kunstnere, og så har vi arbejdet af danske kunstnere, har vi arbejdet med vores gode venner, så for eksempel er Vera hedder han, som er producer, og ham har vi skrevet en masse sammen med. Lord Siva havde et projekt, hvor vi skrev og så, for dem. Så har vi skrevet for Lord Siva, ja. Og for Sulaima. Sådan nogen. Ja. Typisk, ja, netop vores venner her i Danmark har vi skrevet med, og så har vi netop haft sessions for andre ude omkring i verden. Ja, jamen lige præcis. Det, der har været med til, har været at åbne vores proces lidt mere op. Altså være mere opmærksom på, at hele tiden drage andre mennesker ind i vores proces. Mm. Hvor vi før nogle gange havde tendens til, i hvert fald når vi var i Danmark, at være meget lukket. Og lukke os lidt om os selv. Altså ligesom bare være sådan, vi arbejder. Når, på artistingen, så arbejder vi bare meget os. Mm. Og fordi at vi netop har mistet den ligesom der træ-dynamik, så har vi været nødt til at åbne mere op, og det har gjort en hel masse virkelig godt, synes jeg, for vores proces og for vores flow og produktivitet, det at få ny energi ind og hele tiden være åbne over for andres input. Mm. Det har gjort noget virkelig godt, og det har ligesom også været netop måden, vi på en eller anden måde har så kørt vores arbejdsflow i en ny retning på. Ja, fordi jeg ved ikke så meget om det, at det med andre så meget, det er sådan en forståelse af sig selv. Altså det der med, i stedet for at se sig selv som alene, så prøver at se sig selv mere som, altså, at i stedet for at Mette og jeg ser os nødvendigvis som en enhed, så mere at se, at jeg er producer, og jeg kan gøre det her, og det kan jeg også gøre med alle mulige andre. Jeg kan arbejde med alle mulige. Jeg behøver ikke kun at arbejde med Mette, og Mette behøver ikke kun at arbejde med mig. Det har, den åbning har også givet, at vi lige pludselig hver især er begyndt at arbejde på nye instrumenter, og simpelthen at lege rundt med det, og det har været helt vildt sjovt. Ja. Og det har jo givet en hel masse ny energi. Mm. Men det var selvfølgelig, da vi begyndte på det, jo fucking frustrerende, fordi vi ikke kunne finde ud af det. Ja. Ja. Men det er noget, I føler, I ligesom har vokset af på en eller anden måde, at der er sket en udvikling ved ligesom at... Jeg har i hvert fald virkelig oplevet det sådan som en kæmpe frihed. Ja. Prøvet at se musik mindre køligt og sådan overbliksagtigt. Sådan, okay, det man skal gøre for at gøre det her, det er det her, det her, det her. Og ligesom kunne se, okay,
vi kan godt blive ved med at køre videre på den her måde, men synes vi, det er sjovt? Mm. Og så var det sådan, det synes vi egentlig ikke, det var. Nej. Så det var rigtig dejligt, det der med lige at være sådan, okay, hvordan har vi lyst til at gøre det her? Ja. Og så stoppe op og lige, og så gøre det. Og så få først og fremmest gigantisk sådan stress og angstagtige fornemmelser, fordi vi ligesom var... Så stod vi jo lige pludselig på bar bund, vi havde ikke en skid. Så altså, hvis du stopper med at gøre det, du plejer at gøre, så lige pludselig så føles det som om, at alt er nyt hele tiden. Mm. Og at du ikke kan det. Mm. Altså, så hvis du lige pludselig dropper det, du ligesom har blevet enig om, at det er smart, så er det sådan... Så er du på bar bund, og så er der lige pludselig intet, der er forgivet, og om du overhovedet kan blive ved med at gøre det. Altså, kan du blive ved med at tjene penge på det? Kan du blive ved med at leve af det? Mm. Hvornår finder de ud af, at du bare er elendig til det hele? Og er hele det der? Det har meget, altså det var nemlig det, altså sådan, også under corona, var det også, altså det der med, at vi var ligesom sådan, vi kunne ikke tage ud at spille, vi skulle i studiet, ja, og Alex var lige gået ud, og vi var nødt til på en eller anden måde at være sådan, okay, hvad fanden er det lige, hvad skal der ske? Og der var, det var også på en eller anden måde en del af det der med at genopfinde sig selv, og Mads begyndte netop for alvor at spille guitar, og jeg begyndte at spille klaver, det har jeg så gjort lidt senere, jeg er lidt dårlig til at tage sammen til sådan noget. Men fordi ellers så på en eller anden måde, vi er også meget gået til musik på den måde, at sådan, ah, vi behøver ikke viden, vi er ikke tekniske på det, eller vi er ikke sådan musikteoretikere, eller altså, det behøver vi ikke at gå ind i. Altså. Og det har været meget fedt på en eller anden måde at være sådan, hvorfor egentlig ikke? I'm sorry. I broke a guitar that time I thought you were cheating. But I hate it when you don't pick up my calls after shouting at me as you were leaving. But I'm losing sight of wrong and right. Come on baby, tell me you'll be home tonight. I'm sorry, oh baby, I'm sorry, yeah. You know well that boys don't make me cry. But you are a man, I guess that's why. You can paralyze me, push me, driving me crazy. Could break up, but no one ever loved me so bad. Not like you do, babe. Feel it taking these new shapes. Can't give up, cause no one ever loved me so bad. Don't give up on love. I remember the first time we went out and we ended up drunk in Paris. And I thought that you were out of your mind and you laughed when I told you my stories. Don't know if we were wrong or right, but you know I never felt so damn alive. I remember. Oh baby, I remember, yeah. You know well that boys don't make me cry. But you are a man, I guess that's why. You can paralyze me, push me, driving me crazy. Could break up, but no one ever loved me so bad. Not like you do, babe. Feel it taking these new shapes. Can't give up, cause no one ever loved me so bad. Nah, don't give up on love, baby. Mm-hmm. No, don't give up. Nah. Det her, det er jo ligesom vores, det er ligesom hovedsæde, det her er alting ligesom bliver lavet. Ja. Og det vi gerne vil holde så hvad skal man sige, så urodet som overhovedet muligt. Det er ret rodet lige nu faktisk. Lige nu er det voldsomt rodet, men det er jo så fordi vi har gået helt i panik inden. Det er meget clean, jeg kan godt lide, at man næsten ikke kan se, at der er nogen, der er her. Det er sådan, grænsen til det usynlige menneske. Det er så rodet,
inde i projekterne, inde i der, inde i vores projekter, hvor vi indspiller vores sange, at det er rigeligt fint, at der er råd. Derinde skal vi ligesom have clean herude. Men i hvert fald, den måde, vi har sat det op på, det er jo en meget moderne måde, så vi kan se, så er der ligesom ikke nogen klassiske sådan store konsoller, som en stor mixer eller et eller andet. Så det er den måde vi har gjort det på, har været, at meget af det er meget af det, der foregår, og mange af de instrumenter, vi har, de egentlig ligger inde i computeren. Så for eksempel, hvis vi skal bruge en trompet, så har vi trompeten indspillet. Når I skal indspille, så er det simpelthen, så ligger trompeten på computeren, det er ikke, der I får ikke en der ud til at spille trompeten. Det kan vi godt finde på at gøre bagefter. Mm. Men for ikke at sænke processen, være sådan, ej, vi har ikke lige nogen, der kan spille på trompet i dag, så kan man ligesom gøre det ret smart ved bare lige at sige, okay, fint nok, okay, hvad har vi? Hvad er det for program? Det her, det er alle mulige forskellige, det er det, der hedder plugins. Man kender det også fra designverdenen og fra filmverdenen. Men Ableton er hovedprogrammet. Men Ableton, ja, hedder vores hovedprogram, ja. Og så har vi så alle mulige ting. Så er der Pro Horns her, så ser vi, hvad det er for noget. Så kommer den frem. Nice. Ja, så lyder det af et eller andet. Og der, ja, der har vi ligesom alt muligt forskelligt. Vi har også, ja, vi har strings og upright piano og så videre, så videre, så videre. Det kan man bruge lang tid på at sidde og stene igennem. Man kan få nogle plugins, som er nærmest lige så gode som at spille på et fly eller sådan. Altså det kan virkelig være høj kvalitet. Mm. Ja. Så på den måde, og det er jo en kæmpe gave, at man ikke behøver at have et fly for, at det skal lyde et fly. Mm. Men apropos fly, så har I jo, kan man sige, ja, noget, og det bruger vi også tit, men det, og det her, men det har ligesom noget andet, altså fordi det der foregår herinde, det er det, der også hedder, altså det er meget let at redigere i, hvis man spiller forkert, hvor så snart du har fat i det her, så handler det om mange ting, så handler det om, hvordan lyden kommer ind, det handler om de mikrofoner, du har, det handler om, at du kun har det hele på, hvad skal man sige, hvis du skal sidde og redigere det her, så skal du sidde og redigere i det, der hedder WAV-filer. Og det kan være meget svært. Og så derudover så er der det, at det her klaver for eksempel ikke... Ikke lige stemmer. Nej, ikke stemmer rigtigt. Så det er ligesom... Men det har også en kæmpe stor... Det skaber også nogle gange nogle spændinger i nogle sange. Altså, vi har for eksempel brugt det på vores nye plader, vi har brugt det meget, det her klaver. Og jeg synes, det er mega fedt, og det lyder helt vildt fedt. Altså, men det lyder ikke som et grand piano, det er helt sikkert. Men det der er med, at når vi indspiller det her, så er det jo bare, så har det den lyd. Det er ligesom én ting. Hvor at når Mads sidder og først sådan, så har han lavet det, akkorderne, som om vi spillede på et fly, så er han sådan, ej, okay, fuck det, lad os få det spillet på en Wurlitzer i stedet for. Altså, og det kan man gøre med et knipsing. Altså, så på den måde er det sådan... Jeg kan blive ved med at skifte lyden, så kan jeg skifte til en trompet, så kan jeg skifte til en kat, der miaver. Altså, jeg har ligesom alle mulige lyde derinde. Så længe jeg tonerne, spillet, ja, så længe jeg har puttet tonerne ind, spillet tonerne ind, så kan de lyde blive hvad som helst. Ja, og hvor det er selvfølgelig, når man har den her, og bruger den her, så er det den lyd, man har, det er den ting. Så sidder man selvfølgelig lidt mere fast i det, lidt mere sådan gammeldags. Ja, men hvilket også kan være ekstremt spændende. Ja, hvilket også kan være ligesom fedt. Ligesom at guitarerne, som jo også kommer fra forskellige tids, altså vi har 2010'er der, som er sådan en klassisk Telecaster, og så har vi sådan en efterligning af en George Harrison Gretsch-gitar her, som egentlig er et Eastwood, som jeg havde et samarbejde med. Og så den her nede, det er en Squire fra 84, som en Stratocaster Squire 84, som er det år, hvor at de lavede bedre guitar i Japan, end de gjorde i USA. Så det er jeg meget, meget stolt af. Det er mega fedt. Nu skal jeg også sige, at Mads er jo lige begyndt at spille guitar. Ja. Så det er meget, altså det er ligesom en ny hobby. Det må man sige, ja. Men er det noget, jeg brugte corona ind til, sådan, man siger, når jeg ikke kan spille koncerter? Er det sådan ligesom at prøve at udvikle nogle ting og ja, dygtiggøre sig og lege med nogle ting? Ja, det vil jeg virkelig sige. Altså der er på en eller anden måde, der har været plads til at gøre nogle ting, som der ellers måske ikke havde været plads til. 100. Og det der med at lige, altså også lige at, i forhold til... Altså infrastrukturen, når man er et band, er jo, at man de fleste har
så har man et pladeskab. Det behøver man jo ikke have, men det har vi. Og når man har et pladeskab, så er der også en masse, hver eneste gang, man skal udgive noget, så er der en masse ting, der skal tænkes over. Og der tror jeg bare, der er det sådan lidt, okay, der har vi måske også fundet ud af, at der er nogle steder der, hvor vi har brugt for mange kræfter. Altså vi har brugt for mange kræfter i marketing og i alle mulige ting. Altså ikke i den forstand, at det er ligesom, når sangen er færdig, så prøv at give slip på den der, i stedet for at blive ved med at arbejde den. Mm. Ligesom sige, okay, men der, det har vi nogle folk, der gør. Okay. Vi har nogle folk, der hjælper os med at få den her sang ud, og nu er den færdig, jeg har mastereret den, alt er perfekt. Mm. Og så ligesom stole på, at det er godt, og det synes jeg også, vi har lært under corona, altså det der ligesom, give slip på det lort. Og så, okay. så koncentrer dig bare om det, du, den ene ting, du er god til, ja. Som er at lave musik for mit udkommende og dit udkommende, ikke? Altså, mm. Men der er jo ikke nogen tvivl om, at selvfølgelig betyder det helt vildt meget, at vi... Der er jo altså sådan, ja, vi spiser den samme morgenmad, så er det sådan, jamen okay. Så vi står op samtidig. Så når man bare sådan nogle ting, som vi har fuldstændig samme rytme, alle de der ting, det gør, det er jo sådan nogle mekaniske ting, som selvfølgelig gør en forskel. Men altså, mest af alt, så tror jeg, det der med... Det kan også skabe en sårbarhed, som kan være rigtig, rigtig fin, men som også kan være virkelig svær at håndtere. Netop fordi vi er et par. Altså fordi, på en eller anden måde, så er der nogle ting, man gerne vil holde for sig selv, ikke? Altså i et parforhold. Der er nogle ting, nogle sider, man ikke har lyst til hele tiden at skulle vise. Og der er det jo bare sådan, at i vores proces i hvert fald, og den måde, jeg kan finde ud af at arbejde på musik på, der bliver det nødt til at være ærligheden, vi slår på, fordi vi er sgu ikke de bedste musikere. Altså, så det er ligesom altid været, at det bliver nødt til at handle om følelserne og handle om, om skrøbeligheden ved at være et lille lortemenneske. Og så prøve at finde ud af, hvordan man ligesom lever i det her liv. Ja, ja. Ikke? Og så det der med, at det kan nogle gange godt være lidt svært, når vi så... Ja, den der med at give sig hele tiden skulle give sig hen til den der ekstreme følelse, det egentlig er at være, altså, sådan... På en eller anden måde, det med at skulle træde ind i det der rum, så, hvor det er nødt til ligesom at være råt for usødet, men så ikke at være sådan, hej hej, og så tager man hjem til kæresten, men ligesom på en eller anden måde bære det med sig, når man også er ude og uden. Det er jo bare ligesom den der med, at du kommer på arbejde, du har en kollega, han hedder Mads, så kommer du hjem efter en pisseirriterende arbejdsdag, hvor han har været rigtig irriterende, men han har haft ret i mange ting, så du ved godt, at han har ret, men når du kommer hjem til din, når du kommer hjem til din kæreste, eller hvem du nu er sammen med nogle af dine venner, så siger du, fuck, han var irriterende. Der er det så sådan, når jeg gør det om Mette, hvor hun har haft ret hele dagen, og jeg så kommer hjem, og så kan jeg så vende mig hen til Mette og sige, jeg har siddet og arbejdet med Mette i dag, hun har været røvirriterende. så på den måde, nogle gange er det jo, ville det være dejligt at have, noget adspredt at sige det, men på en eller anden måde, så synes jeg, ja, at langt størstedelen af det er kæmpe bonus. Ja. Men det er hårdt, altså. Jamen selvfølgelig, og det er også det, der gør, altså for eksempel, altså, da Alex forlod bandet, at vi er nødt til på den måde også at få en anden dynamik, fordi vi netop er os, altså fordi vi er et par også uden for vores arbejde. Altså, så det der med, vi bliver også sindssyge, hvis der ikke kommer nogen andre ind, altså sådan, så bliver man jo fuldstændig, fordi det er næsten som at være sammen med sig selv, eller sådan, det, hvis man er sammen hele tiden, altså man kan, det hele bliver bare sådan, helt sådan, konstant coronaboble. Ja. Men jeg tænker, at vi skulle lidt gå tilbage i tiden, til hvor det ligesom begynder at virkelig at ske noget for Off Bloom. Jeg tænker tilbage til, er det P3 Guld, hvor I ligesom har jeres debut, kan man sige. Ja. Så hvis vi måske kunne prøve at tage sådan et optakt dertil, og så måske tale lidt om det selve det show der. Ja. Jamen altså, det var en vild, meget vild tid, må man sige. Altså fordi det var startet med, at Mads Alexander var en altså, produktionsduo. Og jeg var i gang med noget skuespilværk, og troede, jeg skulle være skuespiller. Og, så det, altså, det, i starten er det bare meget sådan, at Mads og Alex laver noget, og så er jeg med sådan lidt for sjov på en eller anden måde. Og der går det så altså sådan, men der går det så rimelig hurtigt fra det noget meget uforpligtende til at det ligesom er sådan alt overskyggende, fordi da vi først ligesom, da jeg først siger at slippe på skuespillet og vi ligesom går ind i det 100%, så får vi sendt musikken ud til nogle mennesker, som
lige pludselig bare responderer sindssygt meget på det. Ja. Og så, så eksploderer det derfra. Altså, så, så snakker vi med 1000 forskellige pladeselskaber i England, og selvfølgelig også i Danmark og i USA. Vi har faktisk ikke sendt det til særlig mange i Danmark, vel? Vi har sendt det til et pladeselskab, der på et tidspunkt, jeg ved ikke, om det stadig hedder det. Det hedder NO3. Og ellers havde vi kun sendt det til engelske pladeselskaber. Og så lige pludselig så var vi til, jeg tror det var, måske 14 møder med forskellige pladeselskaber på 2 dage i England. Og så var det ligesom sådan, okay, jamen, de ville os bare gerne. og det var jo også meget nemt at lave det til det, man kalder en competitive deal. Altså når der virkelig er mange, der gerne vil den samme ting, så bliver det jo mere værd. Så det stak helt fuldstændig af, og så ved jeg det nu, så, da det ligesom var lykkedes, så skulle vi jo have så fandt vi et label i Danmark og i USA, og så skulle vi jo have en dansk pendant, og så blev det Universal Music Danmark. Og så da vi havde fået dem, så gik der en uge, og så var de sådan her, vi spillede til 3 guld, fordi de har lige hørt jeres sang og synes det er for sindssygt. Og så var vi sådan her, tja, det vil vi fandme gerne, det lyder da fedt. Det vil vi da vildt gerne. Jamen, det er bare sådan lidt fucked. Altså, det er meget sådan syr, lige så skal tænke tilbage på det, fordi vi heller ikke rigtig fattede, hvad det fuck, der foregik på en eller anden måde. Nej. Det var bare sådan her, og så var det sådan, wow, fedt, mand, eller sådan, altså. Det var sådan uvirkeligt på en eller anden måde. Mm. Og det var netop meget kort tid efter, vi havde udgivet, altså vi havde udgivet en lille single, som var Orchid, var den første, vi udgav. Var det ikke det? Jo. Og så var det kort tid derefter, ja, netop. Ja, man kan huske show der, for der har de der inde, der er sådan sort i salen, ja. Og I har de der op på skærmen, så ja. Der kommer de der tekster, ja, ja. Og sådan lidt, nu er vi klar til ja, ja. Jer-agtigt, kan jeg huske. Ja, ja. Ikke? Sådan, hvordan, ja, ja. Hvad kan du prøve at sige, hvad var sådan tanker, var der bag det, ligesom, om, og, fordi ja, I var jo ikke et kendt band i Danmark, der var sådan lidt, hvad var det egentlig, off blue? Vi havde indlet sådan, nu, P3 Guld, fint nok, ja, hvem er I? Ja. Jamen, altså, tankerne bag det var nok bare, at det, altså, det, vi synes det var sjovt, altså. Hvis det var sjovt, det der med, at vi havde brugt sygt lang tid på det her musik, og vi vidste godt på det tidspunkt, at det var virkelig godt. Altså på den måde, at det der med, at der kommer en ny kunstner frem, som lige pludselig lyder, som om, at det er en voksen kunstner med internationale motivationer, eller nej, hvad hedder, ambitioner, det er jo bare sjovt. Og så synes vi bare, at det var også for sjovt at spille på, og også sjovt at spille på arrogancen i det og sådan noget. Altså, det havde vi lidt grinerne over. Ja, ja. Og det også fordi vi vidste... en eller anden måde en performance, jo. Eller sådan, ja, det var også at stage det. Ja. Eller sådan, fordi... Det var bare at lave lidt sjov med det, ikke? Altså, det der ja, ja. Med, altså sådan, du ved, ja, det kan hurtigt blive meget, meget høfligt. Mm. Så er det bare noget ja. Med at prøve at fyre den lidt af, altså. Ja, ja. Ja. Jamen, det var jo et legendarisk show. Altså, vi havde alle vennerne med inden, og stod vi til gule hoodies og lavede koreografi og dele. Altså, det var fucking sygt. Ja, ja. Det var virkelig fedt. Altså, så, og på den måde jo en kæmpe gave. En vild gave. Eller en vild måde at ligesom starte vores ting på i Danmark. Men det, der så var svært bagefter, det var, at vores pladeselskab jo var i England. Og de ikke på den måde synes, at Danmark var sådan særlig vigtigt. Det var ikke mange penge, man tjener på Danmark. Nej, det er det. Altså, der stod vi i en situation, hvor vi helt vildt gerne ville investere mega meget i Danmark, og vores pladeselskab var sådan her, eller sådan hele tiden skubbet i den anden retning. Har der været sådan et højdepunkt, eller andet, I tænker, hvor der var det sgu... Da vi spillede på Glastonbury, var jo måske et af højdepunkterne. Det var faktisk også et højdepunkt, synes jeg, at spille på nogle af de danske festivaler. Det har virkelig været sjovt. Ja, det var det sygeste. Måske den sygeste koncert nogensinde var, da vi åbnede Northside i... Ja, det er så 2017, eller 2018. Ja. 2017, tror jeg. Det sygeste. Altså det vildeste nogensinde. Og så har vi altså vi har det er også fordi, vi kommer ud, det er den første koncert, vi spiller nogensinde, udover da vi spiller i P3 Guld. Det er så den første koncert, vi nogensinde spiller, er så på... Altså spiller vi på en headline på Loppen. Ja, okay. Og så efter det, ja. Det, her går vi meget op i alle detaljerne. Ja. Det er den næste koncert, ud over Loppen, ja. Vi spiller, er så på... på den scene, så vi aner ikke, hvor mange der kommer, og vi altså sådan... Og der var bare 5.000 mennesker, eller sådan, det var bare fuldstændig vildt. Og hjemby, kan man ikke også, der er også, altså, det er da også vigtigt lige at represent. Ej, det var vildt fedt. Hjem til GF. Ja, det var vildt dejligt. Ja. Det er vildt, men også så ud over det, altså, så varmede vi, så supportede vi jo Dua Lipa,
og spillede i sådan arena-shows rundt omkring i Europa og sådan noget, som også var fuldstændig vilde oplevelser. Ja. På den måde har vi oplevet nogle fuldstændig langt ude vilde ting. Vilde ting. Men som også nu, eller sådan det der med, det var også bare så, det var så sådan vildt der i starten, så det er også på en eller anden måde, jeg netop, det er sådan drømmeagtigt at tænke tilbage på det. Ikke? Altså som en drøm. Altså, og men nu er det jo også sådan her, nu har vi jo så brugt det sidste, eller det kan man sige, men altså det sidste års tid har vi jo brugt på at færdiggøre vores album. Og nu er det færdigt og kommer ud til marts, og så begynder der jo automatisk også et nyt kapitel på en eller anden måde, ikke? Så det er ligesom, der er både, der er sange med, som er helt fra starten af, og sange med, som er helt nye. Altså, så på den måde er albumet en eller anden en afspejling af de fem år. Ja, ja, det er det. Fra start til nu. Så tager vi også fat på et nyt kapitel. Så og det kommer ud til den 6. marts. 6. marts er det sat til nu. Så det kan I bare fucking glæde jer til. Ja. Jamen den her sang, det er jo, hvad hedder det nu, den hedder What We Do, og den handler jo egentlig om, at vi er de eneste i verden, der ser ud til at blive ved med at feste, og mens alle vores venner bliver gravide og gifter sig og flytter i boliger i Emdrup. Og jeg tror bare på den måde, der er det sådan lidt, det er ligesom det, der sparker den der følelse af at være fortabt, mens alle de andre ligesom finder ud af, hvad det hele handler om, så står vi stadigvæk bare og fyrer den af til fester og spiller musik. I sit on the sidewalk on some street in New York with gin and juice. A tattoo on my leg, just another weekday to kill the blues. We roll up on you. Got nothing but love, but don't fuck with the crew. To tell you the truth, this is what we do. We fuck with the high life, fuck with the low lives. Yeah, that's what we do, that's what we do, yeah. Out in the limelight, we can go all night. That's what we do, that's what we do, yeah. We burn up our paychecks on champagne and regrets. Just pour it up, yeah, fill me up. And all our friends are pregnant or so codependent, but we're sparking up and making love. We roll up on you. Got nothing but love, but don't fuck with the crew. To tell you the truth, this is what we do. We fuck with the high life, fuck with the low lives. That's what we do, that's what we do, yeah. Out in the limelight, we can go all night. That's what we do, yeah, that's what we do, that's what we do, oh, that's what we do, yeah, oh, that's what we do, yeah, that's what we do, oh, that's what we do, oh,